I år 2001 stod jeg en lørdag morgen i under bruseren og skulle gæster til frokost, hvor jeg pludselig fik en svin og brænde i halsen og ude i venstre skulder og skulderblad. Og blev klamsvinde og svimmel og havde det rigtig dårligt. Så jeg skyndte mig at gøre badet færdigt og gik ud og tog noget mælk. Og synes at det lindrer lidt, når jeg drak mælk. Så går der et år, og der sidder jeg hjemme og har lige spist frokost, og begge drengene er lige kommet hjem. Hvor jeg pludselig blev rigtig dårlig i et klamsvind og stak, og havde det ligesom om jeg kunne trække vejret ordentligt, at der sad en elefant på brystkassen af mig. En blodprop i hjertet giver ofte smerter i brystet eller ryggen, der måske stråler til armene eller halsen. Du kan også mærke symptomer som åndenød, svimmelhed, besvimelse eller mere diffuse symptomer. Symptomer kan vare i flere timer og føles af mathed, kvalme, åndenød og angst. Ambulancen er hurtigt fremme, og jeg kan huske, at jeg selv gik hen og lagde mig på borgen, og der kommer en læge, og der siger, at jeg enten har en blodprop i lungen eller i hjertet. Og så bliver jeg kørt til scanning, og der finder de så en blodprop, en stor blodprop i hjertet. Og der kan de så også se en gammel, altså den, jeg har haft året før. Og så får jeg lavet en ballonudvidelse, og der fjerner de så begge blodpropperne. Hvis en blodprop i hjertet ikke fjernes, vil en del af hjertemusklen lide skade og dø. Jo mere muskelvæv, der dør, jo dårligere bliver hjertets evne til at pumpe bagefter. Behandlingen starter derfor allerede i ambulancen. Har du fået en mindre blodprop i hjertet, bliver du først behandlet på det lokale sygehus. Har du fået en stor blodprop i hjertet, kommer du direkte til hjertecentret. Her får du foretaget en akut undersøgelse af hjertets pulsåre og en ballonudvidelse, hvis det er muligt. Eller i sjældne tilfælde en akut bypassoperation. Det tog mig lang tid at komme op i omdrejning og komme lidt i hak igen. Det hjalp, da jeg begyndte at gå til rehabilitering og komme til gymnastik, hvor jeg lærte, at mit hjerte er en muskel, og det kunne altså godt tåle, at selvom det kun var halvdelen, der fungerer, så kunne det godt tåle at blive brugt. Det er meget vigtigt at få efterbehandling efter en blodprop i hjertet. Efterbehandling kaldes også rehabilitering. Her får du hjælp til den rette medicin, gode råd til sund livsstil og støtte til at komme godt videre. Sund kost, motion og rygestop kan forebygge flere blodpropper. Jeg synes, at det tit har været en kamp, og at skulle lægge sit liv om, falder også stadigvæk ind imellem. Jeg kommer ikke til at løbe maraton, og jeg bliver tæskesur, især på min kæreste, når han overhaler mig, når vi er ude at cykle. Men det går faktisk ret godt, og jeg kan både cykle, og jeg kan gå langt, og jeg kan svømme, og jeg kan feste og danse, så det er godt nok.